Ronny Larsen, første Champions League-hockey-kamp på hjemmebane mod Tabata Tamara. Hvad siger du til det? I taber 2-1 efter overtiden, men det var vel lidt mere, end I havde forventet? Ja, det var det. Altså, jeg synes, vi spiller en rigtig god kamp, og det må jeg sige. Vi møder selvfølgelig en rigtig, rigtig stærk modstander, men et eller andet sted havde vi vundet, så er det heller ikke været udfortjent. Så vi et eller andet sted er vi rigtig godt tilfreds med indsatsen. Resultatet er vi også i princippet, at vi får point. Det har vi gerne solgt den for inden kamp, måske, men overall rigtig, rigtig godkendt indsats. Og i overtiden, der er forskellen jo. I har en 3-1, lige før de så løber ned den anden ende og score. Ja, det er jo sådan, det er engang, men ikke specielt de der hold, der når de får deres chancer, så er de normalt sætter de dem ind, ikke? Og vi misser lige på den 3-1, og så, ja, det er små ting, men jeg siger, som jeg gentager mig selv, ikke? Overall rigtig god kamp. Ja, fordi når du kigger på den der testkamp oppe fra Eksavn, og der efterfølgende egentlig siger til Nordjysk også, så er vi ikke klar til Champions Hockey League. Så må du alligevel være en smule glad efter, hvad du har set i dag. Ja, altså, det er lidt det der med, at mentalt var folk klar til at spille i dag, at folk var klar til at give det ekstra, og der skulle til. Det var vi absolut tilfreds med, og som jeg siger, spillet og det hele. Generelt var vi rigtig godt tilfreds i dag. Ja, for hvad er det taktiske oplæg til den her kamp, Ronny? Fordi I akkurat lige så meget med i den her kamp som finnerne. De bliver også frustreret faktisk til sidst over, at I stadigvæk er så godt med i kampen. Hvad er det taktiske oplæg til kampen? Jamen, det er lidt spillet vores eget spil. Altså, vi havde ikke set så meget video på dem. Vi fokuserer lidt på os selv og prøver på at spille på vores måde, som vi gerne vil hele tiden. Og det kan godt stresse dem en gang også, fordi at vi har mange spillere, der skøjtemæssigt kan være med. Så det overrasker måske også dem. Og så kommer der heller ikke helt så mange fejl, som vi så i seneste sæson af Champions Hockey League. Fra jeres side, I spiller en kamp sådan praktisk talt uden fejl. Ja, det gør man, men det er også det, lidt et eller andet sted, uden at skal forklare nogen, men de spiller mest, vi har respekt for det, vi kom i gang med i dag. Vi vidste, at en fejl, så blev det straffet, så der skulle virkelig være skærpe, som jeg siger, mentalt. Og man kan sige, nu er det er tredje gang, vi er med i Champions League inden for de sidste 5 år, og vi har aldrig spillet en første kamp uden at få point. Og kæmpe holdindsats, naturligvis, ingen tvivl om det. Men Geo, han kom også godt i gang ind i mål. Ja, altså, han gør det, som jeg plejer at citere, men vi har betalt for et udstyr, man gerne bruge det. Geo står rigtig godt igen. Han står, som vi forventer af ham, jo. Og jeg synes mange spillere, de unge spillere, der måske ikke har prøvet så meget, Tåler ikke og Magnus Bosen, men jeg synes virkelig også, de steppede op og var til stede i dag. Så jeg er stolt over den indsats, de altid leverer i dag, men en ny dag starter i morgen jo. Som assisterende træner, men også som sportschef, Champions Hockey League i Aalborg. I er back-to-back-mester. Hvad betyder det for klubben og for byen, at man kan præsentere sådan noget her? Jamen altså, for klubben betyder det enormt meget. Som jeg siger, vores spillere vil gerne en hulens masse, og vi kan se, hvad vi skal måle os med en gang med udlandet, og hvor svært, hvor gode de er. Ikke? Altså, hvor meget vi mangler for at komme op til der på dem, og vi synes selv, nu er det tredje år inden for de sidste 5-6 år, vi er med i Champions League, og vi rykker os tættere og tættere på. Og det kan man også se med sådan en kamp i dag. Vi ved godt, at spiller vi 10 gange mod dem, så vinder de nok 10 gange også. Men stadig, vi kommer tættere på, vi kan spille med, og vi står ikke bare tilbage og slår fra os. Og nu kommer kampen som perler på en snor, Ronny, altså Champions Hockey League. Så starter turneringen og så videre. Jeg bliver nødt til at spørge dig ind til. I siger jo, at I er ude og kigge efter en bak, som I meget, meget gerne vil have ind nu her. Altså, der helst skal komme jo til de her kampe. Hvordan ser det ud med det? Jamen, der er ikke noget nyt. Når der er noget på plads, tror jeg også, vi melder ud direkte. Altså, vi kigger, og vi leder og undersøger hele tiden på markedet. Men det, vi skal have en, som jeg siger igen og igen, gentager mig selv, altså, som passer ind. Den position, vi mangler en til, det er også den mand, vi skal have. Vi skal ikke bare tage en for at tage en jo. Men er det svært lige nu? Altså, er det svært at gå ud på markedet og finde den bakke, I gerne vil have, eller hvor tæt er det på? Ja, det er svært lige nu. Men stadig, der kan ske så meget, som jeg siger, i løbet af 5 timer, så kan være en på plads. Men umiddelbart, så er det svært lige nu. Der er ikke sådan, vi kan vælge at vrage, så samtidig med, at vi ikke den liga og økonomiske, der står forrest. Tillykke med det ene point, og en rigtig flot indsats. Jo, tak.